tager vi den der på gulvet. Hej. Hej. Må jeg lige spørge dig om ting? Må du i hvert fald. Hvis du skulle vælge én by i hele verden, hvilken by vil du så vælge at bo i? Så vil det jo helt klart være Venedig. Fordi der er masser af dejlige vand, der elsker vand. Man føler, man har sådan en dejlig ro, når man har vand. Det er fedt, at man ved, at man bor i en miljøvenlig by, som er selvforsynet med vindenergi og solceller og med eget vandforbrug og sådan noget. Og der er bare de attraktioner, vi har, og fællesskabet omkring selve byen, det er super godt. Ja, selvfølgelig har vi også vores kæmpe indkøbscenter, som vi virkelig også kan lokke andre folk til. Hvad? Nå. Nej, hvad hedder det? Vores indkøbscenter følger også vores fitness, som er rigtig stort, helt nyt, flot fitnesscenter, og vores gennembrugsplads, som virkelig gør en stor opgave i at sørge for, at alle ting forløber rigtigt, og man får gennembrugt det rigtigt og sådan noget. Super. Og selvfølgelig har vi også vores energianlæg, der sørger for, at vi alle sammen har strøm, vand og varme. Super. Mange tak. Det lyder meget fornuftigt.